Jeg er Svend Erik Søgaard, og jeg er idrætschef her i Hørsholm Kommune. Og en af de haller, jeg har ved at gøre, det er Hørsholm Skøjtehal, som blev opført i 1971 som en af de fine haller, nye haller i Danmark. Men det er den jo ikke mere. Der er gået mange år, og der er mange ting, der har trængt til fornyelse. Og en af de ting, vi har arbejdet meget på at få, det er bedre lys her i vores hal. Vi har haft nogle højtryks natriumlamper tidligere, som gav et udmærket lys. De var bare dyre i drift. De var ikke særlig fleksible, og de var sårbare over for ishockeyspillet. Vi gik så ud og prøvede at undersøge markedet, hvad kunne være bedre. Vi så på lysstofrør, og vi så på LED-lys. Og vi tænkte, nu vil vi godt prøve at være på forkant med situationen, så vi kontaktede en forhandler i LED-lys, og vi fik så nogle prøvelamper sat op, og umiddelbart så det godt ud, og så med alle de beregninger, der er lavet, så turde vi godt give os i kast med noget, som ingen andre havde gjort her i Danmark før end vi. Vi har fået sat 112 armaturer, LED-armaturer op, i forhold til de tidligere godt 90, vi havde med natriumbelysningen. Det giver en meget mere jævn belysning, og frem for alt så giver det en belysning, vi kan dirigere fra 0 lux og så op til 2400 lux med bare et tryk på vores mobiltelefon. Hemmeligheden med det her er jo, at det kan styres, eller bliver styret via vores CTS-anlæg, og det kan vi jo så styre fra vores mobiltelefoner. Og derved har vi fået en fleksibilitet, som vi aldrig nogensinde havde drømt om, vi kunne få. Det, der har været af stor betydning, når vi nu også går til LED, det er jo energibesparelsen. Vi regner med, at vi i løbet af et år kan spare et sted mellem 175 og 200.000 kroner i strøm til vores belysning. Vi har fået nogle pirfølere op, der gør, at når der ikke er aktivitet på isen, så går der 5-10 minutter, så slukker lyset, og derved sparer vi. Vi kan så tænde øjeblikkeligt. Første mand, der går på isen igen, eller kvinde, for den sags skyld vil jeg også kunstskøjteløb, så aktiveres lyset, og øjeblikkeligt er der det nødvendige lys. Vi havde problemer tidligere med, at Puri, når det spillede ishøj, kunne løbe op i vores armaturer, de gamle armaturer, og smadrede pære, og vi fik en masse affald på isen. Det er vi også fri for nu. De nye armaturer kan godt tåle, at en puk ryger op og rammer, uden det har nogen indflydelse på lyset. Vi har været meget bevidste omkring den besparelse, vi har fået. Vi fik jo sat de 112 lamper armaturer op med LED-lys i forhold til de 96 højtryksnatrium armaturlamper, vi havde tidligere. Det har selvfølgelig været en affære, der har kostet penge. Men med den besparelse, årlige besparelse i strømforbrug, svarende til 175-200.000 kroner, så regner vi med en tilbagebetalingstid på omkring 7-8 år. Og det er jo ingenting, når man tænker på, hvor lang tid LED-lys kan vare. Det har en levetid på 30, måske 50 år. Og derfor tror vi på, at det her det er vejen frem for ishockey og i det hele taget idrætshaller i Danmark. Jeg håber, at med den belysning, jeg har fået nu, at vi kan tilgodese TV. Det er jo en vigtig del af vores liv, at vi kan sælge vores ishockeykampe her til TV. At vi har nu et så fremragende lys, at der er mere end det, der kræves fra TV2. Det er jo dem, der bringer ishockeykampene. Så det glæder vi os meget til, at vi fremover kan komme med på den bølge. Og så må vi håbe, at resten af skøjtehallen kan blive moderniseret i tilsvarende grad. Mit navn er Clemet, jeg er maskinmester og administratør her i Idrætsparken og arbejder med de her mange projekter, som jeg har her og med energibesparelse generelt. Og derfor har jeg så været tovholder på det her store projekt med at skifte belysning ud i ishockeyhallen. Og der havde vi så nogle ønsker og nogle krav til det. Og efter de krav, som vi havde, så var det i hvert fald LED-lys
vi ville gå efter. Men det var faktisk ikke så enkelt at få fat i nogle ledlys, fordi at, det er ikke så kendt i så stort et omfang som med en hel ishockeyhal. Fordi at, vi skulle både opfylde krav til fjernsyn og krav til mere hyggebelysning til offentlig løb, vores kunstskøjteløb. Ja, derfor måtte vi også sætte, hvad kan man sige, let's action lidt på en prøve med at få nogle systemer, der kunne, kunne klare begge dele. Ja? Og det har vi så i samarbejde med flere leverandører kommet frem til, at den belysning, som vi har valgt, det har så været den her, og det er vi meget glade for. Et af vores krav til det, det var det, som vi kalder for vores komfort med lyset. Og der har vi så fået lidt, at vi kunne dæmpe trinløst, altså det vil sige fra fuld belysning ned til cirka 200 lux belysninger. Og det er vi meget glade for, fordi at så kan vi opfylde ønskerne hos alle sammen. Altså, for vi har mange brugere herinde. Altså, vi har 4 forskellige sportsgrene på banen, og alle sammen har deres forskellige krav, plus at fjernsynet har det til krav. Og det kan vi ud fra en meget enkel system bare stille op, og den som jeg har lyst til.